Jeg har set nogle skyderier gennem længere ting. Hele forholdet med, som skal efterforskes i bunden, der gerne skulle føre til, at vi får dem dømt. Fordi det her... Altså, det her er dybt alvorligt. Voldsomt kriminalitet. Det er det, der er pusset. Vi er nødt til at få ramt på den her lille hårdgærne. Stengårdsvej. Ja, for mig er det i hvert fald en meget behagelig overraskelse. Vej er for mig mangfoldighed og masser af liv. Mit hjem føler mig meget tryg herude og kan lide at være herude. Og det her vi har, eller jeg har i hvert fald hele min barndom her. We are live what I breathe. Stand us back, stand us back. Yeah, I love what I see. Stand us back, stand us back. Everything that I need. Stand us back, stand us back. My home, my castle, I love this life. They see some rascals and tip the client. Rich, no jewelry, this is my community. Culture is diverse, it's a blessing, not a curse. كان إيمي مركا يستين كسفاي وحوالي الحصوص يدولو ما كدوغن Stengårdsvej, ja for mig er det i hvert fald en meget behagelig overraskelse. Meget behagelig. Stengårdsvej er for mig som ghetto et pragtfuldt sted at bo. Og føler mig velkommen, velkommen. We are live what I breathe. Stengårdsvej, Stengårdsvej. Yeah, I love what I see. Blessing, not a curse. Og det er et sted, hvor vi føler os trygge, og det er et sted,